Jo, hvis din dame gør nogle af de her ting, så er du f***ing. Hvis hun spørger dig, om I skal se Desperate Housewives. Hvis hun pludselig inviterer andre venner med, når I havde planlagt en alene aften. Hvis hun i stedet for at give dig en krammer, giver dig en high five. Hvis hun er ligeglad med sit udseende foran dig. Hvis du spørger, om hun vil give dig et blowjob, og hun siger eww. Hvis hun nægter at have sex med dig. Der er kun én ting tilbage at sige. Hvis du har været ude for nogle af de her ting, så er du friendzoned. Tak fordi I så den her video. Hvis I kunne lide den, så giv den et like eller del med jeres venner. Hvis du kender en person, der er friendzoned, så tag den i kommentarer.